Tabi, og jeg vil gerne vise lidt, hvordan man tappede sammen med mine 2 medhjælpere. Nikolaj! Og Nete! Nete, kom nu op. Kom så, Nete. Og Nete! Nu stopper du. Nete, nu stopper du. Vi kan ikke sætte det her ind på YouTube. Far laver en ny video. Lav en ny video, far. Det er da totalt fraklip, det her. Far, lav en ny video. Far, lav en ny video. Det kan der sagtens komme på YouTube. Okay.